Hej til YouTube, og velkommen til en ny episode med Krille og Jonas. Hej. Eller er det noget, du vil kaldes? Ja, hej Jonas. Hyggeligt. Hvor er du henne? Vi er inde på en server. Ja, skal vi lige sige. vi skal i hvert fald ind på en server. Du er igen ikke kommet ind. Det er en eller anden tilfældig server, vi har fundet på nettet, som vi skal bare spille noget survival på for at hygge os. Og der er lidt sjovt for jer, så I har noget at se på. Take it or leave it. Okay, ja, jeg tager den her. Så tager jeg, okay. Dem, der har lavet noget server, de er sådan lidt ufærdige, vil jeg tro. Fordi de har sådan... Man kan ikke rigtig komme ud af spawn, medmindre man sådan kravler op i et tårn og hopper ud over og alt muligt. Det er sådan lidt mærkeligt. Det er meget mærkeligt. Så jeg rigtig ned på parkour nu. Og så kunne jeg ikke engang hoppe over. Oh my god. Nå. Okay, jeg har indtil videre 6 hjerter. Jeg har 5. Jeg så et sted, hvor der var pumpkin. Jo. Det synes jeg næsten skal have igen. Ja, der er ikke permission til endnu. Skal vi prøve at rende sådan... Hvad er vi egentlig i nu? Hvad er vi nu? Skal vi ikke prøve at rende sydøst? Sydøst? Det kan vi godt. Altså det vil så sige... Hvad vil jeg så sige? Nordvest. Hvis man kigger lige ud her. Hvis det er nord. Så er det vest. Nordvest. Altså det der det er nord, ikke også lige ud. Nej, det er smart. Så det der er vest. Ja, det er sgu, ja, det ved jeg godt. Så det er den sgu retning. Du er sjov. Se ingen spas mere. Ja. Okay, er du klar? Så er det bare på eventyr. Nu stopper du! Ja, det var misser. Undskyld mit temperament. Okay, jeg har lige fundet 2 forskellige slags svampe lige ved. Ja, jeg så faktisk godt, der var noget hernede. Ikke hernede? Der var også, der var nogle inde ved grotte, og så var der nogle andre slags herovre. Det var der mange af. Der var 5 svampe lige her i hvert fald. Sygt der. Okay, der er bare sådan en lyd af et zombie, der kommer tættere på. Det brænder. Jamen så kan vi da i hvert fald lave suppe nu. Jeg fælder lige noget træ i hvert fald, så vi har noget, hvis det nu. Ja. Hvor er du henne? Jeg er vestpå. Nå. Er du over bjergene, eller hvad? Hej. Var det tilfældigt, eller ikke? Nej, overhovedet ikke. Det var vestpå. Der er en gris lige herovre. Og nu kommer vi til det der tykke træer. Nå, gris. Var det dig? Okay. Kunne ikke lade være. Du er fandme sur der. Hvor er de forbandede zombie henne, synes jeg? 2 stykker kød. Jeg har da bare 0. Der er en græskar. Wow! Jeg lader den bare æde dig. Jeg elsker sådan noget her. Ej, nu stopper det da. Hvor fanden er du hen? Der er også en gris her. Nu brænder jeg. Nu dør jeg. Hvorfor er der ild i dig? Jeg havde bare sådan 1 hjerte tilbage. Eller et halvt, mener jeg. Okay, jeg har ædet noget mad. Det kræfter med løgn, mand. Og der var med død. Hvor er den hen? Lige der. Bare kom væk. Kom væk. Help me. Du skal fandme ikke dø, mand. Det er veldig ærgerligt. Første episode er allerede døde. Det er sådan lidt akavet. Der er en kæmpe. Det er slet ikke uprofessionelt. Okay, der er 2 kæmpe svamp. Altså, jeg går bare på træerne, hvis du ikke vidste det. Jeg har fundet kæmpe svamp. Ja, det har jeg også. Jeg står og hugger løs på dem. Nå ja, men nu mener jeg, det er under min tær. Okay. Så er det fuld dag. Ja, det vidste jeg godt. Har du overvejet at besøge læge eller sådan noget? Jeg har faktisk været det. Ja. Selv han havde klemme på næsen, altså eller andet. Fy for satan. Nå, jeg har 11 svampe i hvert fald, jeg døde. Død de lortegris, mand. Lidt mere mad. 3 stykker grisekød. Og jeg skal lige se, hvor mange svampe jeg har. 19. Hvor
Hvorfor er der så mange grise i? Jeg føler bare, at der er jo grise overalt på den her server. Jeg kan se 2. Eller jeg kunne se 2. Ja, Jonas, men du vil jo gerne være med eller i optagelserne, ikke? Okay. Okay, jeg kan se fucking mange hernede. Mange hvad? Gris. Synes de er overalt. Der er du jo, jeg kan se det der forskel. Men jeg skal lige over hans svamp. Du skal lige over noget mere svamp. Jeg skal lige over noget mere svamp. Hvem skal ikke det? Okay. Så, dø. Den bliver du af. Der. Får du tæsk. Aha. Nu dør den her også. Jeg har 8 stykker pork chop. Eller fuck det hedder. Vi chopper løs på de griserne. Jeg kan stadig se masser af dem. Hold, jeg fik kun et stykke der. Ej, jeg er sgu lidt syg, så... Er du syg? Ja, jeg er syg. Jeg skulle have været hele dagen. Har jeg ikke sagt det? Nej, det har faktisk ikke. Jeg tror jeg fandme ellers, jeg havde. Ej, jeg er lidt syg, så jeg kan godt være, at jeg hoster sådan en gang imellem, for jeg er sådan... Jonas, du er syg i hovedet. Ja, det er også, altså. Yes. Vi skal sgu ikke have mig. Okay, nu har jeg fuldstændig mistet dig. Jeg har taget noget svamp, og nu kan jeg ikke engang finde dig. Har du slet ikke ventet på mig? Seriøst, der er grise overalt. Jeg forstår dig. Jeg kan godt fornemme, hvor du er henne. Du er lige derovre. Jeg er i nærheden af en syg. Kan det hjælpe dig? Ja. Altså lige før, der var du foran mig, så du skal nok gå... Altså, bliver du stående hug 3, eller hvad fuck? Nej, jeg bliver stående. Jamen, jeg kan ikke se dig. Hvor fuck, hvad for en vej jeg skal så gå? Jeg er tæt på noget, der er pink. Er grønt? Nej, det er pink. Pink. Ja, pink. Så er du tæt på en gris. Ja. Okay, det er jeg faktisk ikke engang. Jeg er tæt på noget, der er blå. Himlen. Nej, okay. Jeg er ude at flyve. Crave mode. Jamen, jeg har bare lige sådan hacket serveren og blevet op af muligheden uden det bedste. Bare lige de få 7-8 minutter. Og så jeg er kravlet op på træerne. Kan du ikke også gøre det? Jamen, jeg har kraftigt lige hoppet ned derfra. Fordi jeg lige skulle komme derned, hvor du var i nærheden af. Kig bag dig. Jeg så lige. Jeg står og hopper helt vildt. Bag dig. Derovre. Jeg mangler noget af al din mad. Mangler du min mad? Ja. Vil du bare udnytte mig? Tag al min mad, og så skride. Jamen, det er så også kun fordi, jeg har en planer. Fuck you. Rich quit nu, eller hvad? Totalt. Okay, hvor er du hen? Okay, nej, det var så mega dyst, det her skov her. Jamen, det er virkelig creepy, og det er slet ikke sjovt at befinde sig om i natten. Er det ikke begyndt at blive nat? Går du ikke ud til den der sø, der var i nærheden af dig? Ja. Okay, Jamen, jeg gik sådan lidt fremad. Jeg gik lidt mere nordvestagtigt. Jamen, det gjorde jeg. Nej, jeg tror faktisk, gjorde den nordvest. Du gik sydagtigt. Selvom det er nord for dig, eller i rigtig Minecraft, så er det nord, tror jeg, du gik. Og nu bliver jeg dræbt og voldtaget af monster ud over det hele. Jeg står ved noget vand nu. Jeg er ret tilbage der, hvor jeg stod. Jeg kan se dig. Du står der er du, okay. Fair nu bliver jeg voldtaget af en edderkop. Nu dør jeg. Jeg har kun 2 hjerter tilbage. Så slår den bare med en svinkotelet. Standard. Hvem kan ikke det? Ja, æd noget mad. Jeg skal. Det er ikke nok, men jeg kan da klare mig, tror jeg. Spiseskonkurrence. Jeg skal stadig ikke, for helvede. Har du ikke mere mad end det der? Nej, jeg tror lige fået al min mad, jeg render rundt og hugget stykker hele tiden, man. Okay, kom, find mig. For helvede slår du præcis den modsatte vej, end jeg går. Typisk. Det er sådan. Hvor er der en gris derovre? Er der en gris? Jamen, så skal det da dræbes. Ej, skal vi ikke bo og bjergene derovre? Nej, måske ikke.
Det forstår du. Det må du bestemme. Vi kan da godt gå derover af. Bare der Hvor mange hjerter har du? Fuld. Fuld? Nå, så er jeg da lidt en outsider. Jeg mangler et halv mad. Jeg mangler 1,5 mad, og det får jeg, hvis jeg dræber den her gris og får kød. Wow, der er lige noget, der ligger der. Søverne. Det så jeg godt. Ja, det hele stod bare lige stillet i kort sekund. Så vil jeg have den her gris. 4 år siden. Det gør det bare. Tomahawk. Så vil jeg da tage en kylling. Det skal også passe til dig. Man bliver, hvad man spiser. Din kæft. Nej, så bliver jeg jo en gris. Kan vi lige tage til det end? Kan man ikke æde den? Den er dragen eller noget. Det er sådan shit, mand. Aldrig gå ind i mørke steder. Ej, sagde Fuck, nu dør jeg sgu. Jeg prøver at aflede den. Okay, nu dør jeg så også. Gå væk, bare flygt for dit liv, mand. Jeg tror ikke, der var så mange monster den. Er du dum? Det var det, jeg sagde, der var. Jeg prøver at besvare mig med en kylling. Så, du ved godt, hvis vi render over i den skov der igen, ikke også? Ja, så dør vi. Den herovre, så dør vi også. Bare lige prøve at dræbe så mange grise på vejen, vi kan. Få lidt mere mad. Der er et kul herovre, så vi kan få noget lys. Oh my god, vi klarede det. Oh my god, det er en spændingsfuld aften. Og så er det mig, der dør lige med. Fucking skeletons. I see it. Jeg er glad for, at de ikke kan ramme. Og så nu de rammer mig sikkert. Oh my god, nu er du vedledet dem hen til mig jo. Nu er det mig, de tager. Pas på, der er noget, kom! Jeg reddede dit liv der, du kan lade mærke til det. Bare sådan... Ej, jeg fucking slår! Du døde ikke, men nej, det gør det ikke. Jeg har kun et liv tilbage, så... Jeg har 2. Lidt vurdere. Nej, nu tager den mig, sgu da. Skal jeg bare blive, eller hvad? Eller skal jeg lige dø også? Så tager jeg det bare helt forfra, eller hvad? Ej, jeg vil sgu redde min video, det skal jeg sgu. Jeg kommer efter dig. Jeg ved, hvor du er henne. Jeg ved, hvor du bor. Ej, du hedder med creepy, når du siger sådan noget der. Jeg ved, hvor du bor. Jeg kommer efter dig. Jeg løber op for livet løs. Ej, man. Nej, gik vi ikke nordvest? Nej. Jo, vi gik nordvest. Og så gik vi lidt mod vest, og så gik vi lidt mod nord, og så noget vest, og så jord. Nej, jeg ved, hvor det er henne. Når du siger det på den måde, så ved jeg lige præcis, hvor det er henne. Jeg er ingen. Men jeg skal nok finde dig. I will find you. Ja, ellers må vi and I will kill you. Finde mine koordinater på. Spakøj, nå. Seriøst, de burde gøre sådan bare dag for evigt, og jeg elsker det. Godt nok sådan lidt newblet mig, altså. Jeg hader net. Det er det værste, jeg har. Okay, jeg venter i spawn på dig. Nej, mand. Ej, skal vi... Så er det sgu lige før, jeg synes, vi skal... Hvor lang tid vi optaget, fordi ellers så synes jeg, det egentlig kunne være fast. Og så lidt skift til 13. Ej, det er ikke godt nok. Det er ikke lang tid nok. Ej, det er fucking lige meget. Vi fortsætter sgu bare. Vi tager lige... Vi tager sgu bare 2 timer i streg. Nej. Vi leger lige hardcore, ikke også? Og så tager vi lige... Er den her server sat til hardcore mode eller sådan noget? Det tror jeg ikke. Og jeg tænker bare sådan... Der var 2 skeletons lige dernede, og en creeper, sådan hygger sig der. Og jeg blev nakket af en... Edderkom. Ja, og jeg har 1 liv tilbage eller sådan. Jeg beskytter dig. Det er så sjovt ud. Nu dør jeg. Jeg prøver at redde dig, men altså... Redde mig? Jeg havde sgu da mere liv end du havde. Tis til liv. Du skal ikke sladre til folk. Ja. Nej, jeg ved det godt. Jeg står med 1 liv tilbage, så... Okay, nu kommer jeg flyvende ned i hovedet på alle sammen. Du tager det samme tårn, ikke? Du tager det over, hvor der er vand. Du kan spare liv der. Hvis du tager det tårn, du plejer at tage, det gør du. Så skal du bare hoppe ned på den anden side, og så kan du gå hen ad der, og så kan du hoppe ned i noget vand. Og der er slang. Ej, hold nu op. Sidde vær. Ja? Ja, og så bare dernede. Okay. Det er så fedt ud fra mit game. Jeg ved godt, jeg er hardcore. Ja, du er. Jeg fucking får. Undskyld, hvis jeg stod der. Nej, undskyld. Nej, du har mere liv end jeg har. Slap nu af. Det er derfor, jeg har en god grund til at slå på dig.
Du ser ud. I can kill you Every day. in my life. Ej, seriøst, jeg hader det der sådan. Okay, jeg synes faktisk, det er et pænt okay sted, det herovre. Hvis vi bare kravler op på træerne, så er der ingen, der dræber os. Så det er godt Jeg overvejer bare, at vi skulle lave sådan en standard basis, hvor vi bare får armor og sådan noget, og så... Hjælp, creeper, hernede. Ej, du faldt bare ikke ned. Det gjorde du bare ikke, det der. Jeg bliver bare betrædet. Og skelet. Med guldrustning. Og spider. Jeg tror faktisk, det var 3 creepers, en skeleton og en spider, hvis jeg er helt ret. Jamen, det var det også. Nu har det været til. Der står der bag ved dem alle sammen og griner. Oh my god, shit. What? You fucking kidding me? Ej Jonas, det er sgu ikke sjovt, synes jeg. Okay, det er sgu en failed episode af verdensgrad. Nej, det er bare Nightfall. Fuck os i røven, man. Det gør det bare. Her, jeg har fundet sådan en flot eng. Okay, jeg vil så meget ved med, at vi først skal komme over. Altså virkelig først få lavet noget, når det er dag. Ja, det kan virkelig godt. Første gang jeg optog sådan, okay, og så var det failet så helt vildt igen, fordi det var noget med udstyret, der gik helt. Og du døde. Men ellers så gik det godt. Hey, tak for så. Okay, du fik mig til det, fordi jeg prøvede at hoppe ned 3 gange eller sådan noget for at dø. Ligesom der, åbenbart. Okay, seriøst, nu. Se, nu bliver det dag, ikke også? Ja, så prøver vi YouTube. Alle jer, der har set med. Glem starten. Ja, vi vores survival der er ikke sket noget. ikke lige det bedste lige for tiden her. Altså nej, vi har bare været virkelig uheldige, synes jeg. Ja, det. Og nu kommer der... Okay, jeg synes, jeg er skide bange for de her monster nu, fordi de dræber sgu da bare alle sammen. Seriøst one-hitters. Eller one-hitters med et liv tilbage, eller sådan noget. Okay, men vi skynder os bare alt vi kan hen til et sted, hvor som er nogenlunde rimeligt. Og så miner vi bare for groft og finder materialer af det lort her. Okay, du skal lave verdens sejeste tricks ned her. Flash. Master. Jeg tror, jeg giver det 7 point. Så. Krille. 7 ud af 10. Ja, jeg vil have givet, jeg vil også give de 7. Det vil jeg sgu. Du skulle lige lave sådan en salto der, så røg den sådan op på måske 9. Hvis vi kunne lave en salto i Minecraft, så tror jeg sgu, at jeg vil give den 10 plus. 10 plus? 0. Så er det jo sådan set bare 10 af det. Jo. Med pil op af noget. 10 piler. Ja, jeg føler mig meget stolt, yderst intelligent. Hvordan må du sige det? Fuck. Okay. Okay, nu tror jeg virkelig, nu får vi det godt. Okay, jeg er sulten. Bare lige lidt sulten. Oh my god, min mikrofon sad lige tæt på mig. Jeg kunne mærke den, da jeg bevægede kinden. Okay. Er du sikker på, at din mikrofon? Haha, jeg skulle faktisk selv til at se det. Der står bare sådan en pædofil ved siden af dig med sådan en pille kind på dig. Oh my god. Det havde været klamt, hvis det ikke var fordi det er sket før. det var ret i. Det er mærkeligt. Det er sådan rigtigt. Nej, det. Skal vi bare lige tage den op på 25 minutter eller sådan noget? Eller? Jo. Ja, det tager vi sgu. Så det er altså kun 5 minutter ekstra oveni nu. Ja, okay, fair. Jonas, der er et rigtig fedt sted heroppe, om på den anden side af bjergene. Okay, jeg prøver at komme derom. Hey, tag lige lidt af sugar. Sugar? Ja, på den anden side. Prøv lige at dreje dig. Det der? Ja. Var det der lå lige ind i? Jamen, prøv lige at kigge op. Prøv lige at kigge op og tilbage. Du fortsætter. Okay, stalker man. Ja, står bare overalt og holder øje med, hvad fanden er over. Der er en flyvende ø derovre. Lille bitte en. En lille bitte en. Ja. Hvorfor vil du hen? Jamen, jeg er bagved dig. Og hugger lige ned en træ. Ja.
Ja. Ja, jeg er på vej derhen nu. Hvor er du henne? Bø. Ej, der er Okay. mange skræmme, altså. Jeg tænker sådan lidt, vi er nødt til at hugge noget træ på vejen, eller sådan. Jamen, jeg har også taget sådan 2. Bare sådan, hvis folk de kommer forbi her, Undskyld, lad og der være. er bare sådan træer, hvor der kun er hugget en stykke træ fra, så er det altså ikke mig. Det er bare lidt sådan en hurtig træløsning, mens man kan gå. Skal vi ikke herover af? Ja, det kan jeg godt. Jeg tror, jeg tager mig en svømmetur under vandet. Kylling. Så man er lige blevet... Jeg har fundet en landsby. Okay, det var Jeg har fundet en landsby. verdens mest fail parkour, jeg lige lavede der, man. Hallo Jonas, der er en sandlandsby herovre. Skynd dig at komme. Det redder simpelthen vores dag. Vores optagelse af det her. Det gik skide skidt, indtil vi fandt en landsby. Skide skidt, det vil jeg skulle bruge. Okay, det gik skide skidt. Kom nu. Sig der en smed med noget armor. Måske ikke alligevel. Ej. Holy shit, hvad sker der for lige i Villagers? Skal vi ikke bare lige lade noget af det gro sådan? Nej, vi plynger sgu da bare det hele, og så går vi igen. Okay. Og Altså der vi dør igen med alt på. De bliver totalt sure over, jeg stiller deres mad. De render bare rundt og leger mongoler, altså. Det skulle til at. Jeg kan godt finde, at man er sulten. Vil du have noget gulerod, som man siger? Jeg har 36 nu. Okay, jeg har 46. Så tag den. En bitch. Vi tager også noget kaktus, det kan faktisk være meget dejligt at bruge. Ja. Har de ikke en blacksmith eller sådan noget herinde? Her der er fakler inde i kirken jo, den tager jeg sgu lige. Det er godt. Jamen har de ikke nogen blacksmith eller sådan noget i den her by? Nej, men ikke... Skal man jamen ikke... Jamen det synes jeg også, jeg gør, men jeg har det ikke her. Ej, seriøst, er det ingenting i den her by? Totalt ejer så for det. Er det ikke noget herinde? Du har kigget i kirketårnet. Ja. Eller nej, det har jeg ikke, men jeg har da taget nogle fakler. Jeg har været deroppe. Au. Jeg føler mig sgu lidt død lige nu. You're dead to me. Kom det var da træls. Ud af ørkenens sådan. Sådan der. Jeg har fuld mad nu. Fantastisk. Ja, det har reddet sgu lige vores dag, det der. Det gjorde det sgu. Det gjorde det. Nu har vi mad, så vi kan have fuld liv eller sådan noget. Ja, i et stykke tid i hvert fald. Ja, i siden. Skal vi rode lidt rundt? Skal vi lige rode lidt rundt ind i den her, hvad hedder det? Sandværden. Ja. Indtil vi finder måske et tempel eller sådan noget. Præcis, det kunne være så dejligt, hvis vi gjorde det. Okay, jungle. Og... Nej, det er sgu... Den der. Vi kan ikke rende den her vej i stedet for. Hvad? Vi kan rende det kan vi godt, det var bare fordi, jeg synes, jeg så noget... Jeg synes, der er sådan en brønd herovre. Ja, der er en brønd. Plejer der at være noget i den? Der er nogen, der siger, at der skulle være noget under, men jeg tror sgu aldrig, den holder, fordi der er ikke... Jeg har aldrig mødt noget indtil videre, men det skal jeg så heller ikke. Jeg har aldrig forstået pointen, men de har lavet dem, fordi det er sådan... Men faktisk nogle gange, tit så er der et tempel ved siden af en brønd. Ja, det plejer der i hvert fald være. Ja, i nærheden i hvert fald. Ja. Jeg ved ikke lige, hvor... Skal vi gå op til en halv time? Det kunne næsten være sjovt.
halv time? Ja. Ja, den er også på 25 minutter. Det tager 25 minutter. Ja, vi tager sgu lige 5 minutter. Eller hvad? Ja, kom. Eller Det skal gør vi vi sgu. bare afslutte nu her, og så sige, at... Skal vi lige sige, at vi finder et... Ej, vi Hvad er det? afslutter sgu bare. Gør vi ikke? Jo, det gør vi sgu. Vi ses i næste episode. Det gør vi nemlig. I må ikke ud. Hej.